Jeg hedder Thomas Jensen, og jeg er 43 år og har boet på Bornholm. Ja, jeg er født på Bornholm og har boet her det meste af mit liv. Og nu bor jeg på gården Lille Jarre, som ligger lige uden for Gudhjem. Til hverdag så arbejder jeg på en fabrik i Rønne, som laver ilførst støvmasse. Den gamle Rarbækken, som vi siger på bornholmsk. Og i fritiden så har jeg, ja, så dyrker jeg jorden på den lille ejendom, der er et par tynge land. Min store interesse er astronomien, og så lige på siden fritidslandbruget, men ja, astronomien er det, jeg bruger mest tid på, når jeg er en del på arbejde. Altså, snakker jeg bornholmsk til turisterne, så går jeg ud fra, at de ikke kan forstå bornholmsk. Men jeg snakker alligevel, og for ligesom at give dem det der kulturschokket, når de kommer, så de kan høre, at der stadigvæk er folk, der kan snakke bornholmsk. For at være ærlig, så kan det jo godt være svært, for uanset om ingen vil eller ej, uanset hvem det er, når to mennesker snakker sammen, så vil deres sprog påvirke. Den ene sprog vil påvirke den andres. I ser, hvis at der bliver lidt sådan med, forstår han, hvad jeg siger? Eller forstår han ikke, hvad jeg siger? Så vil ingen præve. Det ligger i mennesket og gør sig selv forståeligt over for andre mennesker. Og derfor vil ingen altid præve at gøre sig forstået. Selvfølgelig har det en stor værdi at bevare dialekterne. Men for nogle dialekters vedkommende, så er det nok ved at være for sent. Det er iblandt nok bornholmsk, fordi i og med, at du pludselig har nogle generationer af forældre, som ikke snakker bornholmsk til Dorabelle, jamen, så vil det uddø. Det er jo ikke så hårdt pres, fordi vi hører jo aldrig bornholmsk rigtigt i hverken i nyhederne eller generelt i nogen former for medier, hverken radioen eller fjernsynet eller noget. Så, og der bliver ikke skrevet noget på bornholmsk ubetydning om overhovedet. Så på den måde, så forsvinger det jo. For der er ikke længere nogen først stamme af folk, kan jeg sige, som hele tiden bliver fornyet. Og som på den måde kan holde i livet. Den gruppe af mennesker, som rigtig kan snakke bornholmsk, bliver jo mindre og mindre og mindre og mindre. Og bliver ikke fornyet. Og så vil det jo uddø. Det er jo, hvad skal jeg sige, sprogligt diversitetstab. Det er jo ligesom, det betyder jo ingenting, om der er en art, en flagge eller en majpytte eller noget, som uddør. Men selvfølgelig har det betydning, fordi jamen, det er jo noget unikt i sig selv. Jo. Det er jo bornholmsk sprog. Ligesom alle andre sprog, ligesom svensk og indisk og fransk og hvad ved jeg. Altså alle vil jo sige, jamen hvis fransk forsvandt, jamen det vil være stort tab. Jamen hvad så med bornholmsk? Hvis det forsvinger? Nå jamen, så griner folk lidt af det, jo herregud, det var jo bare et lille sprog jo. Jamen, det var jo et sprog, som vi brugte her på Bornholm. Altså, det rummer jo en del af vores kultur. Hvis jeg er på Bornholm, eller man skal sige i Danmark, jamen, så tænker jeg jo, og jeg tænker på bornholmsk, kan jeg sige. Og så, jamen, skal jeg skrive noget, så bliver det jo ingen i mit hoved af på bornholmsk, selvom jeg skriver, hvad skal man sige, på dansk. Du kan ikke snyde en drøm. I drømmene kommer det frem, som du ikke vil sige til hverdag, havde jeg nær sagt, som du ikke kan, du kan ikke undertrykke en drøm, fordi når du har ikke kontrol over den, for du er ikke vågen. Så der kommer jo, der vil du være dig, det er kun i drømme, at du virkelig kan være dig selv. Og der, men så altså i drømme, der med mindre jeg selvfølgelig drømmer, at det foregår i udlandet, hvor jeg så kan være tvunget til at snakke for eksempel engelsk, eller svensk, eller hvad det nu måtte være, jamen, så i drømmen er jo selvfølgelig på bornholmsk, eller man skal sige. Altså, de er det jo. Det vil de altid være jo.
vi siger en julkat om det som på dansk hedder pengesvin, og en frø hedder en pugge, og en sommerfugl hedder en skingre. Men rigtig mange ting har jo, især ting, som blev brugt i gamle dage, har jo et eget bornholmsk navn eller udtryk. Vi har jo flere lyde, som ikke findes i rigsdansk. For eksempel det stemte S, z, som vi bruger i, altså, når vi siger høbs, for eksempel. Vi har den der G-lyde, som ligesom i engelsk George, for eksempel i ordet gjøre, altså at gøre et eller andet, altså at gjøre noget. Og vi har lyden, altså i noget. Så vi har flere lyde, som ikke findes på dansk. Jeg betragter bornholmsk som et sprog i sig selv. Blandt andet fordi, at vi har så mange ord, som adskiller sig så meget fra dansk. Så alene der burde den jo kunne gå ind og sige, jamen, altså, på den basis adskiller sig så meget fra dansk, så det burde betragtes som et eget sprog. Og så har vi jo rent faktisk også, vi har jo en grammatik, som den tyske, med hang, hun og intet køn. Som jo det har dansk faktisk også haft for længe siden, men det er så forsvundet i rigsdansk. Men vi har det altså stadigvæk. Når du kommer lidt op i Sverige, lidt ind i Småland, den søndre deling i Småland, der findes faktisk svenske dialekter, som har ord, som ligger meget tæt på det bornholmske.